Mit bibliotek betyder noget særligt. Det er her, jeg finder hverdagsro, en stille stund, en flugt for hverdagens trivialiteter. Det er her, jeg rigtig slapper af. Det er nok de færreste, der kan se et system i mine reoler, men for mig giver det mening. Min første reol ser sådan ud. Den er kun halv størrelse af de to andre, men mindst lige så proppet som dem. Det er her nogle af mine kærestes bøger står, og en masse blandingspaperbacks, som jeg ikke har kunne finde plads til andre steder. På første hylde står mine Murakami-bøger, et par Gyldendal-klassikere og min samling af Sofie Oksanens bøger. Herunder står et par af min kærestes bøger blandet med et par af mine, og bøgerne siger rigtig meget om hans læsevaner. Her står bøger om mode, bøger om golf, superheltetegneserier og bøger om historiske personligheder. Herunder Mussolini og Newton. Lige nu læser han en bog om Ronald Reagan. På tredje hylde står der primært fantasy, men også Koranen, som jeg længe gerne har ville læse. Bøgerne bagved disse er en broget blanding af klassikere, skønlitteratur, non-fiction og mere fantasy. Fjerde hylde består af flere paperbacks, som hovedsageligt er min nyeste anskaffelse. Bagved står endnu en rodet række af blandingsbøger. Det er her min Anne fra Grønnebakken-bøger står, samt et par danske titler og enkelte klassikere. Her står også en brevsamling mellem Fedtskots Djævleparret. På hylden under står klassikere sammen med Den Store Djævlekrig og Den Flammende Verden, som endda er signeret af forfatteren, og den betyder derfor noget helt særligt. Nederst står en masse blandingslitteratur, som giver hylden et rigtig fint farveskær. Øverst i den anden reol står min VMC Designer Collections bøger, som jeg samler på. De står side om side med mine farverige udgaver af mange af Neil Gaimans bøger, og jeg elsker hver en af dem. 2 af dem er endda signeret, og jeg blev helt svimmel ved tanken om, at han har holdt dem i sine hænder. Bagved disse står endnu en række af fantasybøger, men det er også her mine Sarah Waters bøger står, som er et for nylig opdaget forfatterskab, som jeg skatter rigtig højt. Hylden under er et særsyn med nogle af de smukkeste bøger i hele reolen. Det er her min Folio Society bøger står og stråler om kap. En af mine yndlingsbøger af disse er denne af Pushkin, som jeg kan læse igen og igen, og som jeg aldrig bliver træt af at læse. Den betyder så meget. På hylden under står nogle af mine store og murstenstunge bøger og breder sig, og her er eventyr i alle afskygninger, lige fra Mumitroldene til Beatrix Potter. Her står også Neil Gaimans tegneserier, som betyder noget helt særligt. De åbner mine øjne for genren med deres kulørte sider og grafiske udtryk. De er simpelthen så flotte. Jeg har stadig den sidste halvdel af historien til gode, og jeg glæder mig sådan til endelig at få den læst. På hylden under står en farvestrålende række af bøger, som jeg bliver glad af at se på alene på grund af farvesammensætning. Her står fantasy, moderne skønlitteratur og børnebogsklassikere. Her står også A Little Life, som var den bedste bog, jeg læste i 2015, og den har en helt særlig plads i mit hjerte. En signeret bog er altid noget særligt, især når det er fra en forfatter, man virkelig beundrer, og sådan en forfatter er Catherynne Emberlinde for mig. På hylden under står Mia Valendes Fantasy, min danske Jojo Moyes bøger, og Ringenes Herre, som er blandt mine absolut yndlingsbøger. Fordi jeg interviewede Jojo Moyes i 2014, er flere af mine bøger signeret af hende, og jeg tror slet ikke hun ved, hvor meget det betyder for mig. Nederst, stående i 2 rækker, står mine Wordsworth Classics bøger, som er nogle af de første engelske klassikere, jeg købte og læste. De vejer tungt i reolen, men også i mit hjerte, og de betyder derfor noget særligt i al deres simpelhed. Her står bøger fra Mary Shelley, Dostojevskij, Brontë-søstrene, D.H. Lawrence og mange flere. Øverst på tredje hylde står en perlerække af smukke bøger. Det er her mine Penguin Clothbound bøger befinder sig, mine Persephone Books og Angela Carters eventyr. Bagved disse fortsætter eventyrtemaet med Wordsworth Classics børnebøger, en del for Penguin Modern Classics og et par enkelte andre hvide bøger, der passede ind. På hylden under står nogle af mine smukke læderindbundne bøger fra Barnes & Noble, og det er også her nogle af mine absolut yndlingsbøger befinder sig. Der er bevidst ikke meget pynt i min bogreol, men dog står det her samleobjekt af Alice i Eventyrland og vogter over bøgerne så fint.
På den tredje hylde står min Jane Austen-kærlighed, men også andre stærke kvindelige forfatterskikkelser er havnet her ved et tilfælde, og jeg elsker det. Jeg er især glad for de her udgaver af Jane Austens værker, som står i en evig fin kasse, som jeg simpelthen ikke kan ende at skille mig af med, selvom det betyder, at bøgerne står gemt i dem. Det er også her, min absolute yndlingsbog står, som er Jane Austens Persuasion, en bog, jeg simpelthen elsker så højt. Bag ved de smukke bøger står et virvar af slidte paperbacks for henholdsvis Penguin og Oxford. Der står også en del studiebøger, der er fulde af klistersedler, overstregninger og notattagning, og så en del Jane Austen-bøger, jeg brugte, da jeg skrev bachelor om hende. På hylden under står der en masse hardbacks. Her står bøger lige fra moderne skønlitteratur til klassisk gys, graphic novels og lyrik. Her står også en genudgivelse af Jane Austens notebog, Volume the First, som ligner hendes egen, og jeg er så glad for, at man kan købe og eje den slags. Resten af hylden består af mine digtsamlinger, hvor jeg især er glad for Yeats eventyrlige digte. De er simpelthen så smukke. På hylden under står min Penguin English Library Classics og stråler sammen med en slags små bøger, jeg ikke havde plads til andre steder. Her står også et par enkelte digtsamlinger, så fint og krydder hylden med deres sarte farve. Jeg er særlig vild med Bo Burnhams digtsamling Egghead. Bag ved disse gemmer sig mine engelske Harry Potter-bøger, som jeg elsker højt, på trods af alt. De står side om side med flere klassikere fra Oxford, Alma og Penguin. Heriblandt også flere af Alexander Pushkins bøger, som, da jeg opdagede ham, ledte mig på sporet af et næsten glemt forfatterskab, men som samtidig markerer en milepæl i russisk litteratur, og jeg er simpelthen så glad for, at jeg har opdaget ham. På den nederste hylde står de sidste af mine Wordsworth Classics sammen med bokssættet Little Black Classics fra Penguin, som er bøger, jeg altid kan overkomme og finde tid til at læse, særligt når jeg er på farten. Bag ved dem står de sidste af mine Wordsworth Classics bøger, sammen med en række blandingsbøger, jeg ikke ellers kunne finde plads til. Her holder jeg særligt af Inkheart-bøgerne, som har fulgt mig lige siden jeg var 18 år, og som jeg har læst et utal af gange. Min bogreol er et magisk sted, hvor drømme bliver til virkelighed for en stund, og det er her, jeg kommer for at drømme mig væk.